PL Entreprise er en af Bornholms største entreprenørvirksomheder med ca. 100 ansatte. PL Entreprises vigtigste forretningsområder er at drive projektering, bygge- og anlægsvirksomhed og dermed beslægtet virksomhed. PL Entreprise har stor erfaring i specielt bygge- og anlægsopgaver. Som egenproduktion udføres jord, beton, kloakarbejde, tømmer, snedker, murer samt tagdækningsarbejde. Endvidere udfører vi kloakservice og skadeservicevirksomhed. Vi udlejer endvidere kranbiler og entreprenørmaskiner med fører samt diverse småmaskiner. Vi hjælper også gerne dig med dit byggeprojekt.